God aften. Det er for varmt til at lave noget. Men lad os lige tænde mit lys. Der er 32 grader varmt. Der er stadig 30 nu. Klokken er ved 6. Så går der åbnet. Er lidt mørkt. Lad det bare være der, fordi jeg er træt af solen, så kommer der ikke solen ind. Jeg ser mange, når man ser videoer med hjemløse, for eksempel i USA på gaden, så ser man rigtig mange af dem, de er stofmisbrugt. Man ser, at de sidder med, ligger med sådan nogle store paplyer. De ligger med sådan nogle store paplyer og til at dække der, fordi der er rigtig mange, der kører rundt i USA af YouTuber. De kører rundt i biler og filmer dem, og smugfilmer dem på gaden. Hjemløse og stofmisbrugt og sådan noget. Det er de godt klar over, fordi der er masser og hundredvis af YouTube-kanaler i USA. De render rundt på gaden og filmer hjemløse i Los Angeles, New York og alle mulige steder, hvor der er mange hjemløse og narkomaner og sådan. Så de er altså godt klar over, at de bliver filmet og lagt ud på YouTube. Nogle af dem, de unge i hvert fald. De unge stofmisbrugere, de bruger jo også YouTube. Eller de gjorde det engang, før de blev stofmisbrugere og hjemløse. Så de bruger sådan nogle store paplyer, de bruger dem til at dække der, når de sidder op i sådan en husmor. Men jeg tænkte på det der kinesiske Temu, der skal lige kigge på det der kinesiske Temu, hvad man kan få af paplyer der, man kan få sådan en billig paply. Jeg skal lave nogle større pose, jeg skal lave sådan en ramme. Jeg skal lave noget, der kan lave sådan en ramme. Jeg tænkte på, at man kan gå ud. Der er mange muligheder, man kan lave billige stoltråd. Jeg skal købe noget og ruller stoltråd, og så prøve at lave sådan en stoltrådsramme. Stoltrådsramme, sådan lidt en, man går ned i. Men det er altså lidt svært at få. Jeg tror, at stoltråd knækker, når man bukker det sammen og sådan noget. Det skal også være sådan, at man med den pose, man kan få det sammen. Man kan få den sammen og lægge den ned i noget andet, så det kan nok være, at det er stoltråd sådan. Jeg har købt nogle to plastikstænger. Jeg købte sådan to plastikstænger i Temu der. Sådan nogle plastikstænger her. Akrylstænger, det kostede 2 for 15 kroner. 60, og det er sådan nogle, der er elastiske. Så den kunne jeg bruge til, det passer lige 60 cm her. Og de passer i hjørner, så, som du laver. Du kan også se, sådan noget som 4 stænger. Hvis man havde 4 stænger, så kunne man få selv, men der skal være meget større. Og hvis man har 4 stænger, så kan den stå selv. Og så bliver den sådan ikke der halvtag. Så skal man have sådan en lynlås. Men altså, den er for smalt. Den skal være dobbelt så bred og længere og sådan. Så, men jeg tænker over at bruge en paraply til at... Og hvis man laver sådan nogle øjer, så kan du lave sådan nogle plastikøjer i bunden af den tilposter, så sad sådan 6 øjer der. Jamen så kunne man på en eller anden måde sådan et par ply og så sådan nogle snore i hjørner, der sad sådan nogle øjer der i hjørnerne. I de 4 hjørner inde i midten her, hvis man lavede sådan nogle plastikøjer der. Eller ikke plastikøjer eller andet, jeg ved ikke hvad det hedder på engelsk, det er jo det der problemet, jeg ved ikke hvad tingene hedder så. Det er sådan nogle, jeg ved ikke hvad de hedder, øjer. Jeg kalder dem øjer sådan noget. Det kan også være sådan nogle, jeg har fingrene lige her. Så noget man kan putte op. Man kan putte noget igennem og sådan. Nå, det man bruger dem på rygsæk, hvis man skal binde en lægunderlag, så sidder nogle gange på dyre rygsæk, så der, nu du sidder på sådan nogle dem, og der sidder sådan nogle rundt omkring. Det ser man ud som billig rygsæk, så det er jo så dårligt, så vi sidder op på lån og også nogle gange. Det der, det er et øje, jeg kender. Sådan nogle øje her. Man kan sætte sådan nogle øje der i hjørnerne. Det bruger man, det der bruger man for eksempel til at putte lægunderlag, burde så være ovenpå her på eksempel. Nu har jeg så sat lægunderlag, fordi jeg mangler sådan nogle remme her. Nej, sådan lægunderlag, det kunne man så binde ovenpå der.
Så man kunne lave sådan noget nylonbånd i bunden her. Så stive ud, og så sætte nogle, sådan nogle øjer på, et i hver hjørne, og så et i midten også. Og så kan man bruge sådan en paraply. Jamen det er fordi paraply, den har den der stålramme. Paraply er jo sådan en sned en, men når man slår en paraply op mod, så jeg smidt en paraply ud. Jeg havde en stor paraply, der stod derude i en træ i mange år. Så får du sådan en paraply op. Sådan en paraply op, så er der sådan en stålramme ind i. Den der stålramme, den spænder helt det der står på. Og det kan man jo, den der stålramme, den stålramme kan man jo hænge sådan en ned under, kan man hænge sådan en pose. Jamen så nu man påstilte, man havde sådan en, jeg ved ikke om man skulle sidde med den, nu så sådan et par ply i bunden. Så det er i hvert fald, jeg skal kigge på det på Temu. Kig på Temu, hvad man kan få billige paraply. Det kan godt være, at man kan få en billig paraply til 30 kroner eller sådan. Med sådan en stålramme. Det skal ikke være sådan en kæmpe paraply, det skal bare være sådan en billig paraply. Så skal lige skære nogle stikker, jeg kan ikke et paraply hedder en umbrella, tror jeg. Umbrella på engelsk. Altså der er simpelthen for varmt til noget som helst. Der er stadigvæk 30 grader. Men der er noget på vej, der er to poser på vej, to teltposer, der er nogle nylonremme på vej. Så, men det er ikke blevet sendt fra Kina endnu.